En organisation kommer i gang med GDPR ved, at man finder ud af, først og fremmest, hvor har man sine personoplysninger henne. Enhver organisation har jo personoplysninger af en eller anden art. En personoplysning er en forholdsvis bred term, faktisk, fordi der er mange flere ting, som er omfattet af begrebet personoplysning, end man måske umiddelbart lige regner med. Det er for eksempel en oplysning om et navn, eller et telefonnummer, eller et foto af en person, et CPR-nummer. Det kan også være ting, som lidt mere indirekte relaterer til en fysisk person. Det kan være en jobtitel og en arbejdsplads. Det vil ofte kunne identificere en person meget hurtigt. Så det behøver altså ikke at være en direkte indikator. Det kan være nogle forskellige oplysninger, man kan sætte sammen, og så ved man ud fra den sammensætning af oplysningerne, hvem det så er, det handler om. Så man skal tænke personoplysninger meget bredt, når man går ud og undersøger i sin virksomhed. Når man afdækker sine personoplysninger, så kan man med fordel til en start lægge dem ind i det, man kalder en artikel 30-fortegnelse. En artikel 30-fortegnelse, det har sit navn fra GDPR artikel 30, som siger, at man skal have en oversigt over, hvad det er for nogle personoplysninger, man behandler i sin organisation. En artikel 30-fortegnelse skal indeholde oplysninger om, hvilke formål man behandler personoplysningerne til, hvem man behandler personoplysningerne om, og hvilke personoplysninger man behandler. Det er grundlaget for det næste, der skal være i artikel 30-fortegnelsen, som er en oversigt over sletning af personoplysninger, eller i hvert fald opbevaringsbegrænsning, som det hedder, hvornår man ikke længere skal bruge dem. Man kunne også anonymisere dem. Og så skal man også have en oversigt over, hvilke sikkerhedsforanstaltninger man har tænkt sig at beskytte personoplysningerne med. En artikel 30-fortegnelse, den laver man ikke for hele organisationen på en gang. Man laver en artikel 30-fortegnelse til HR, man laver en til marketing, man laver en til sin IT-afdeling, sådan at de hver især kan forholde sig kun til den afgrænsede del af behandlingen, der handler om dem. Og det er også nemmere, når man nu skal genbesøge det året efter, fordi man skal ligesom kigge på de her artikel 30-fortegnelser igen og igen, at de så kun skal sidde og kigge på det, som de vedrører dem selv, sådan at det er retvisende, når de kigger på den, og man ikke taber noget mellem to stole. Man kan også bruge artikel 30-fortegnelsen til at lave en risikovurdering. I hvert fald grundlaget for at lave risikovurderingen. Fordi når man skal vælge sine sikkerhedsforanstaltninger, så skal man gøre det ud fra den risiko, som behandlingen har over for de registrerede. Så hvis der er en høj konsekvens for de registrerede, hvis de her oplysninger de kommer til tredjemands kendskab, så skal man jo beskytte oplysningerne endnu mere, end hvis der ikke er så høj en konsekvens for de registrerede. Så det er noget af det, man også kan bruge artikel 30-fortegnelsen til, som egentlig i virkeligheden ens grundlag for selve den analyse, man skal lave efter GDPR for at få de rigtige sikkerhedsforanstaltninger. Og sikkerhedsforanstaltningerne, resultatet af hele den her øvelse, de skal nemlig også indgå i artikel 30-fortegnelsen. Et godt praktisk råd til at komme i gang med at lave artikel 30-fortegnelser, det er, at man finder en person i sin organisation, som kan gå rundt og stille de her faktuelle spørgsmål, som handler om, hvem behandler man oplysninger om, og til hvilke formål, og hvem videregiver vi dem til. Hele den faktuelle del, den er jo grundlaget for, at man senere kan lave en juridisk analyse ud fra, hvornår skal man slette oplysninger, og skal man have samtykke, eller skal man ikke. Datatilsynet har på sin hjemmeside en skabelon til en artikel 30-fortegnelse. Den er gratis, man skal bare downloade den. Og så kan man komme i gang med sine møder og udfylde i hvert fald den første del af den, som handler om, hvad det er for nogle registrerede, man har personoplysninger om, og hvilke formål man behandler dem til. Og så kan man bruge den som sit udgangspunkt til sin juridiske analyse bagefter.